Jamen prøv at jeg får lov til lige at varme jer op i 10 minutter. Og det er jo, så ved man jo, at ens karriere, den har peaked, når man bliver brugt til at varme op for, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder, men altså, er det ikke sindssygt, at to brune mennesker kan fylde et stadion, og de skal ikke engang slås? Så kan I bare glæde jer til de næste 10 minutter, fordi det bliver simpelthen et spagophold i fornærmelse. Fordi at jeg er ny fra at være boomer, og samtidig er jeg dum, og det er en rigtig dårlig kombi. Jeg er på Falster. Er der nogen på Falster? Nej, gud er der! Hold da kæft, mand! Hvordan har jeg fået råd til det med de benzinpriser, det var der? Men det kan jeg bare sige, også for Falster, vi har ikke de lange uddannelser, skal ikke bare sige det sådan. Det er jo et område, hvor hvis man går direkte fra 7. klasse og i ungdomsfængsel, så er du altså lidt af en stræber. Og det gør jo lidt, at når man ikke har en lang uddannelse, så kan man godt lige komme til at træde lidt ved siden af, og man kan godt være lidt uforstående over for det hele. Jeg må sige her, jeg skulle ud og, jeg kan godt lide at bade i vandet, sjov nok. Okay. Jeg går lige og bade i havet, og jeg står så ude på badebroen, og så kommer jeg til at tænke de store tanker omkring lavkagehuset. At de har nu lanceret en kageperson. Ikke kagemand, ikke kagedame, kone, hvad fanden det hedder, men en kageperson. Fordi at det er det mest politisk korrekte, bare haksen, hvis man endelig vil spille en safe, altså hvis man endelig vil helt gardere lortet, så lav dog en kage med patter og pik. Og så kald den Ladyboy. Den her